Så er jeg tilbage igen. Lad os lige tænde den lampe her. Lad os få min vogn ud. Jeg fik smidt den der rulle papbåd. Så det er rigtig godt. Lad os lige lukke døren her. Uha. Yes, velkommen. Laver en lille video. Men jeg fik kørt den der rulle pap over der. Det kostede 500 kroner sådan en, og det er altså 10 år siden. Og sådan kan man altså ikke få sendt med posten, så der skal altså en fragtmand. Så de to ruller der er kommet med en fragtmand til mange 100 kroner. Jeg tror så, jeg fik måske fragtmand 500 kroner, så 1000 en koster også 500 kroner som rulle. Den vejer ikke særlig meget. Det er sådan noget, jeg kan ikke huske, det er sådan noget bobleplast. Det er også mega dyrt. Beholder, det vejer ikke så meget her. Men de kasser der, der er i hvert fald kommet væk nu, men jeg har stadig mange ting derop. Så den der rulle bobleplads kan jeg også smide ud, men det vejer næsten ikke noget, så lad os lige gemme den lidt nu. Og så er der de der par sending til mit båd her, og nogle olie, to olieradiatorer, og så er der ledninger her. Og så er der en par sending, der står deroppe på hylden her. Og også lidt par sending og ledning her. Så er der noget julepynt i den her, måske krydset på midten, og så er der nogle gamle disketter og alt muligt backup, 20 år gamle. Jeg må lige kigge det igennem. Jeg skal nok også købe sådan et ekstern CD-ROM-drev. Jeg skal også købe sådan et 3,5-tommer diskettedrev. Jeg skal se, hvad der på, og så er der gamle backup og gamle computerspil. Der er, det er den blå æske, det skal jeg også smide ud det meste. Men jeg kan godt lige kigge det igennem, hvad det er for noget. Den der er nogle pumper, tror jeg, og så er der to plastikæsker her med et eller andet her. Yes, jeg fik reddet de der fire æsker, men sådan en metalæske der, den var væk. Og så er der noget et eller andet. Det tror jeg godt, jeg kunne beholde det. Sådan noget blåt glas. Noget farvet glas kan jeg godt lide. Det kan vi godt smide. Det er sådan noget Royal eller et eller andet København Dramflaske eller andet, jeg har. Den har jeg nok smidt ud. Så har vi den her lygte, den virker også. Kan vi lade den være her. Så jeg har lidt den her, kan man nok bare smide ud her. Det her skal op i lejligheden, og her har vi noget mere tape, som er selvfølgelig ikke ud. Så. Men jeg vil gå op i det her, kunne jeg nok smide ud her. Jeg ved ikke, kan jeg ikke lige huske, hvad det er. Jeg gider ikke mere rode nu. Det der kan jeg nok lige smide ud. Men den der blå der. IKEA her kan jeg bruge til vasketøj, der ligger også en der. Men jeg gider ikke mere nu. Har min juletræsfod kunne gemme nogle juleting? Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af her. Men alle de der kabler og ledninger og stik og alt det smider jeg selvfølgelig ikke ud nu. Jeg har en sav, der ligger heroppe. Og her er mit bål. Bålen skal op i lejen, men det er simpelthen princippet ved at have tømt det hele her. Alt det skal tømmes her. Og så vil jeg feje. Men alt video, jeg optager herfra, der jeg smider ting ud fra min kælderrum, det ligger så i den playlist. Det er så en del 30. Jeg vil lige lave en lille del, når jeg kommer op igen. Så jeg skal lige have fjernet 100 GB på det der. Mit eksterne harddisk, fordi den er fuld. Jeg har ikke plads til at putte det her på. Så det kommer nogle timer, og jeg skal først fjerne det der. Men det er fint nok i dag, jeg fik smidt en kasse ud, og det her, nu vil jeg gå op i min lejlighed her. Nu vil jeg stoppe kameraet her. Yes. Og kok.